Og vi kan spille fodbold. Vi spiller fodbold sådan her. Det kunne bare være et mål. Kan vi skyde den ud af... Det var meget fedt, at vi kunne skyde den ud. Kan vi ikke, men meget fedt, vi kan. Hey, hvordan går det? NowsGamer, og velkommen tilbage til Power Simulator. Og spillet har fået en helt ny opdatering her, der blandt andet kommer det her, som jeg snakkede lidt i sidste afsnit. At der vil komme nogle nye opdateringer, der blandt andet sådan noget her. Challenge mode, det er ikke noget vi kigger på i dag, men hvor man kan... Jeg har kigget lidt ind på det, hvor man kan have maxe mal af vand og tid. Hvor man skal gøre på tid eller vand. Men sidste afsnit, der fik vi jo klaret huset, eller haven. Fik vi gjort rent, og så fik vi jo nogle nye, nogle låst op for. Den der bungalow og en legeplads, og så en dirt bike. Jeg tænker umiddelbart, at vi hurtigt starter med den der lille dirt bike. Hvor vi kun 75 kroner for, men jeg tænker, at vi lige starter op med den. Så er vi her tilbage i vores lille garage her, hvor vi tager de her små jobs, og jeg tænker umiddelbart det. Det skulle være rimelig hurtigt, tænk bare, vi tager den hvide her. Og hvor er det, jeg ser? Det er noget, man godt kan lide. Det er bare ding, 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 ding. Det går lidt hurtigt der. Jeg ved ikke, om der er nogle ting, den ikke kan tage den her, men... Har jo god... En god rækkevidde på den der, den hvide her. Men der får også kun 75 kroner for den, men det tager da heller... Eller ingen tid. 75% tilbage. Det er også meget sjovt, de her små jobs her. Der er mange... mange forskellige jobs, så kan man også se herude i siden her. Der kan man også... Så vi kan ligge og se ned nu. Også en ny ting. Og som jeg sagde sidste afsnit, der vil komme sådan, så man kan... markere den her for eksempel. Du kan se hvor det er henne. Jeg kan det lige, jo der, som se den blinker dernede, så ved man at det er den man faktisk mangler. Så er det meget fedt. At hvis man ikke lige ved hvad det er, de er, så kan man markere det. Og det er også en ny ting af opdateringen, der er kommet. Sammen med flere. Flere ting, man også kan gøre rene, er der også kommet mange flere ting af. Så ja, der er masser af ting i det her spil her. Og de holder det opdateret, det er meget fedt. Det er faktisk rigtig fedt. Og der rimelig hurtigt kommer opdateringer ud til spillet, som det faktisk kun lige er blevet udgivet jo. Så det er et rigtig godt spil jo. Men det er også early access jo, så. Men de har allerede opdateret det rigtig meget. Nu mangler vi så den. Hjulet. Den der. Dem her den er lidt mere dårlig skidt på. Vi spoler sådan der. Den der er færdig. Et hurtigt job, men der er lige sådan nogle små steder, der er lidt svære at komme til. Det er 99%. Kom nu.
Hvad mangler vi? Så lige gå ind her og kigge, hvad vi mangler. Brake, disk, engine. Nej, alle de ting der andet, tror jeg. Det er sådan, at det er svært at komme til. Jeg tror, vi lige går ind og lige tager den der fra. Kom lidt tættere på. Jeg kan også bare give den et ordentligt swipe her. Sådan der. Det er lidt svært at se. Og så er der også noget nyt, det får man får sådan en to-do list. Noget vi kun mangler. Bricks, fairling og sprocket. Og det lyser der op for, det er meget fedt. Så, man, så det er også, det var meget fedt, det lyser op det sidste også. Jeg ikke selv bedre at markere der. Men lyser ikke så meget op igen. Jeg ved ikke, hvad det der det er. Færing, eller hvad det hedder. Bare sprøjt vildt over det hele. Der kom noget der. Det virker. Sådan der, så fik vi den. Så det var et okay hurtigt lille job, vi startede med. Også meget rart lige med de små jobs, vi får lidt. Får lidt hurtige penge her. Kan vi se den? Ja, kan vi se den der. Rimelig hurtigt klaret i hvert fald med det. Overfladiske skidt. Jeg tror også, de har gjort den her lidt længere. Ja, den har de gjort længere. De er playful, I kan se. Så 75 dollars fik vi den, ikke så meget. Men så har vi de her to valgmuligheder. Jeg tænker bare, at vi tager legepladsen, det her, det minder lidt om det der have der, som det var haven, og det er det hus. Men jeg tænker, at vi starter med legepladsen. Og vi når nok ikke det hele dag, men vi kan starte på det i hvert fald. Der får vi 500 for det. Så lad os se på det, hvor slemt det er. Det er rimelig slemt. En stor legeplads. Så er vi her med legepladser derinde. En legeplads midt i en park, ser det ud til. Og ja, det er rimelig slemt. Lidt over det hele. Og vi har vores værktøj over, vores stige og vores lille skammel til hjælp. Men jeg er rimelig slemt med det her store legetårn her, der er over det hele. Og det her spil, det er jo sådan, at det er meget detaljeret, så det er jo beskidt over det hele, og ja. Så det bliver en proces i hvert fald. Vi kan starte stille og roligt med at tage bænken her, tænker jeg. Og det er meget godt sådan ligesom at tage den hvide her, ligesom tage det overfladiske skidt her først. Og så ligesom tage bagefter. Men ja, det bliver et rimelig stort job det her. Som vi helt sikkert heller ikke får bliver færdig med i dag. Men ja, for forhåbentlig begyndt rimelig godt på det. Og hvis vi skal gå op til grøn. Ja, men det er bare sådan en bænk her, der tager lige lidt tid. Den er smurt godt ind. Ja, man vil nok ikke lide at lade børnene lege på den her legeplads lige nu, som den ser ud nu i hvert fald. Man vil nok få lidt klager, tror jeg. Så lige lidt. Rigtig godt skidt på her.
En fuglelort, tror jeg der. Så har vi også bare lige. Og så er vi ikke engang kommet op på 1% endnu. Sådan der, så fik vi den bænk klaret, og ikke engang 1% endnu. Det er måske tage. Ja, lige sådan lidt. Lidt nemme ting her, til at starte med. Jeg ser bare på skraldespanden, kan man se, der er sådan godt mos på her. Så vi begynder at komme ind i lidt svære jobs her, tror jeg. Det kan man ikke sige, at den have der, den var også rimelig svær. Sådan der, det var også rimelig en proces med den have der. Det må være nogle meget beskidte børn, der har leget på den her legeplads. Det er lige at mudre den så godt til. Men prøv lige at se. Det er meget fedt, når farverne de er så skinnende nedunder. Det er jo ikke, det er jo ikke matte farve, det er helt sådan strålende farve jo. Så er det meget fedt at gøre det sådan rent, så man virkelig se. At man har gjort det rent, når det er så skinnende farver. Men ja, som sagt, der kommer masser af nyt content i det der spil her. Når vi er meget, meget langt fra færdige i hvert fald. Der kommer helt sådan nye ting, man kan gøre rent. Så det er et meget langtidsholdbart spil, kan man sige. Og så også det tager bare... Det tager noget tid. Den er da også snart været færdig. Lige her nede under, tror jeg. Sådan der. Så det var nok den nemme del. Jeg tror vi tager den her. Prøv at se hvad gør den hvide på den her. Ja, den hvide den tager den faktisk. Så det er sådan. Det er sådan lidt overflades jord det her faktisk. Det er ikke så slemt, men jeg tror lige, vi putter vores forlænger på her, så vi ligesom får maksimalt tryk. Og så skal vi ligesom tage det stille over den her karusel her, eller hvad det er. Sving rundt ting her. Men det er det, man skal ligesom virkelig være meget struktureret, hvis det går, som vi også så i sidste afsnit der. Når man er lidt mere struktureret, så går det altså noget hurtigere. Man kan faktisk godt se, at den hjælper for meget, den her forlænger. Synes jeg ellers, at bare den blå farve der lidt mere. Ja, man skal være lidt struktureret med det. Og så tager det for lang tid. Men den kan godt tage det meget overfladisk. Jord, det her mudder. Det er meget fedt, når man kan tage med den hvide. Men jeg tror også, forlængeren hjælper rigtig godt på det. Skinnen der. Metal ned under, det er lækkert. Vi har jo også vores sæber og sådan noget, men... Vi skal også bare penge op til... Den næste højtryksrenser, jo. Det vil jeg få noget mere kraftigere værktøjer til jobsene. Jeg ser bare sådan, vi er oppe på 3%. Men vi har heller ikke taget... Vi har bare taget de små ting indtil videre, jo. Men det er simpelthen en fornøjelse at se det i det her spil, man kan se, hvordan rent det bliver. Og stille og roligt og kan arbejde så derhen af.
Man skal heller ikke være for hurtigt, for ellers så kan den ikke nå at tage det. Og så fik vi faktisk den her klaret her. Så det er første del på det. Vi har klaret den her lille sving rundt ting her. Det er meget fedt. Den er i hvert fald klaret. Der er faktisk også en bænk til herovre. Jeg måske lige hurtigt lige tør. Ja, man kan godt se det, når man kigger på det her store legetårn, så er der meget vej, men vi også kun lige startet, jo. Jo, det. Men det der ser ud så meget, at det er sådan lidt overfladisk. Mudder og jord. Sådan rimelig nemt at få af. Sådan der, så det er meget fedt. Og det ikke er så slemt igen med jorden, men det er stort job jo. Stadigvæk. Jeg får da lidt penge hister her. Så tænker jeg, det næste her, det er, at vi tager den her rusjebane her. Dinosaurus her. Og der må også bare se, det er bare imellem alle kanter og det hele. Jeg prøver at se, hvad den hvide måske kan gøre, ja. Den tager det sådan, altså. Det er svært at se, når den er gul, den er, og det andet er gul. Prøv lige at se ned under bare. Lækker gul farve, man lige kan se. Rigtig dejligt tager det her. Nå, vi skal også lige skifte over til forlængeren igen, sådan der. Sådan der, så tager den også noget bedre. Meget bedre faktisk, og det gør der en stor forskel. Forlænger den her. Ikke mister så meget tryk. Hvor er det, hvor lækker den bare bliver her. Vi kan godt gå op, den er meget fedt. Ej, hvor lad os se her, når man kan tage den hvide her. Der er et stort spred på, og det bare tager hele måret, du. Det er bare mudder.
Men det er en meget fed legeplads. Kunne man da godt lege på som barn. Nu har jeg selv en datter, så hun ville da nok elske at lege på den her legeplads her. Hvis det var virkeligheden. Jeg var tit ude på legepladser med hende. Lidt over det hele. Og det er bare noget, hun elsker. Det ved man også selv, da man selv var barn jo. Kom på en god legeplads, det er bare lykken. Det er noget, børn bare elsker. Men prøv at se den der, hvor lækker den bare bliver. Og det er rimelig nemt at tage den, fordi det bare tager den hvide her. Måske ikke så slem igen, faktisk. Den er lidt stille og rolig. Som de ser lidt der, de sidder godt fast lidt. En groet mos og sådan lidt. Og vi ser der lige sådan lidt. Men som sagt, vi starter lige med at tage det helt overfladiske her. Godt mudderlag der bare på, men den vi sprøjter det bare af nu her. Ingen problemer. Og så kan vi tage det der bagefter. Som ikke lige... Den hvide ikke lige kan tage. Men jeg tager det hele faktisk næsten. Næsten det hele kan den tage. Det er lidt mere tilfredsstillende, når det... Der er lidt større spred på den her hvide her. End på de andre. Men det er sådan næsten overdelen, vi faktisk har taget nu. Eller sådan her. I midten kan man kalde det. Vi faktisk har taget det hele næsten. Ja, det er så der på alle kanterne her. Helt vejen rundt om dem her. Hvor der også er lidt græs på. Lidt mos på. Jeg ved ikke om det ville være godt at købe sæbe til det her måske. Vi har ikke prøvet det sæbe der endnu, så det er også noget vi skal prøve på et tidspunkt at købe jo. Prøv af. Se hvordan det virker. Men ja, det er bare stille og roligt kommet ud af, og så giv den gas her, men det går rimelig stille og roligt fremad, så vi vasker bare videre her.
Og så er jeg faktisk færdig med det, sådan rimelig. Og nu er jeg bare der, de her steder, hvor det sidder lidt bedre fast med mos og det hele, så det var ikke særlig slemt, fordi jeg faktisk, det var rimelig nemt. Jeg tænkte bare, vi tager med gule her. Der har godt kunne tage alt det der. Ja, det var rimelig nemt, bare afslappende faktisk lige at tage det her. Dinosaurus er også, fordi den har sådan gode farver her. Så det popper meget frem, når man gør det rent. Så det var ikke slemt, synes jeg. Det var ikke slemt at tage den her. Men i hvert fald dejligt, dejligt ren. Der er dejligt ren lige til at spise af næsten. Det bliver alle vores jobs jo. Det bliver næsten lige til at spise af jo. Når vi faktisk er færdige her. Men ja, det er et meget afslappende spil, og også meget fedt, der er sådan forskellige variationer af jord og mudder og sådan noget, og hvordan man ligesom kan bruge de forskellige powers her, med forskellige spred på og sådan noget, og ligesom tænke taktisk og sådan noget. Det kommer man rimelig langt med. Jamen ligesom gør sådan på mor og få, som jeg gjorde meget i starten, og gjorde lidt meget på mor og få. I starten. Stegosaurus Flight Clean. Så jeg faktisk, den er færdig. Vi behøver ikke engang tage her, så man kan se, hvor meget spillet egentlig giver os. Giver en. Ja, vi manglede alle de her herinde mellem trinene her, men det havde vi ikke behov. Det havde vi ikke at gøre rent. Vi tænker umiddelbart, at vi tager her. Se, hvor rent det er herovre faktisk. Og det er faktisk lidt vildt, at vi ikke skal tage helt gulvet faktisk. Det er faktisk lidt vildt. Ja, det kun er noget af det, vi skal tage. Giv dem, de har opdateret det, for jeg synes, nogen, der har gjort den her legeplads ind, synes jeg, det var det hele gulvet, man skulle tage. Giv dem, de har opdateret det. Så det kunne være af noget af det. Det ved jeg ikke lige. Det kan godt være. Vi skal lige skifte igen her. Jeg tror godt, vi kan bruge den hvide her faktisk. Ja, ja, stille og roligt. Men det kan godt være, at de har, fordi de opdaterer den rimelig ofte faktisk. Så kan godt være, at de har måske opdateret det med at dække det hele, man skal gøre rent her. Jeg har set nogle YouTuber, hvor jeg synes, det var det hele, man skulle gøre det rent. Men det kan også være, at det er mig, der tager fejl. Men det kan godt være, at de opdaterede det, fordi det måske var lidt for meget, man skulle gøre. Ja, lige nu synes jeg da ikke, det er så slemt, at vi ikke kommer i gang med det her. Det slemme her, at vi kan spille fodbold. Vi spiller fodbold sådan her. Det kan bare være et mål. Kan vi skyde den ud? Det var meget fedt, vi kunne skyde den ud. Kan vi ikke, men meget fedt, vi kan skyde til den. Ej, vi fik den der op. Det er meget fedt. Men ja, det kan godt være, de har opdateret det lidt. Det var lidt for meget, man skulle gøre, måske. Jamen, det er nok meget alligevel. Men det hjælper noget på det, hvis det ikke er helt gulvet, man skal tage, for det er et rimelig stort gulv. Det må jeg næsten lige se. Nogle videoer af nogle YouTubere, der laver spillet inden det er blevet opdateret. Må jeg lige prøve at se. Det kan godt være, at det er blevet opdateret. Godt, hvis det går over til grøn måske. Tager det lidt bedre. Jeg tager biden, ikke sådan. Tager det, man skal bare lige være
sikker på, at den også den tager dig. Der vi ikke skal køre dobbelt hen over og sådan. Men det er, det tænker jeg ikke, den siger, at man er færdig med, før man har taget alt gulvet, hvor der er beskidt. Det må jo hænge sammen, tænker jeg, over det hele. Eller ikke så, man kan godt se det, men ikke så nemt at se, som ligesom med haven, med de der lysende fliser, der er bare skinnet i solen. Det er lidt svært at se, om man får taget det helt. Det ser ud som, den hvide klarer det meget godt. Der er et stort spred på her. Så det videre, at jeg næsten kunne bruge den hvide til det hele, faktisk. Kun lige været de typer, hvor der lige er lidt mos på, og de sidder ikke så godt fast, man lige ikke kan tage det, men ellers har vi bare kunne bruge den hvide, faktisk. Der er meget, man skal gøre, men det går også noget hurtigt med den hvide her. Nu er det sådan, det altid er lidt bedre fast. Så har vi gjort rent her omkring dinosaurusen også. Bare så rigtig lækkert ud, så det område sådan rimelig meget done. Og så er det faktisk lige før, vi bare kan gå i gang med med klatretårner. Tænker jeg faktisk. Det var meget fint ud. Vi kan også lige tage tænker omkring her. Så der gulvet omkring den her, den også lige er færdig. Kan vi også godt lige tage. Jeg ved jo lige med alt det her, det er klaret her. Og så mangler vi kun klatretårnstenen. Jeg tænker stadigvæk, at vi bliver færdige i dag. Tænker jeg ikke. Men vi kommer godt i gang med det i hvert fald. Men til videre synes jeg ikke, det er så slemt job. Men vi er heller ikke kommet i gang med det slemme endnu. Det er vi ikke rigtigt det. Ja, hvad er vi oppe på? Kun vi er også kun oppe på 24%. Men det vi har klaret indtil videre, så der er lige 75% af det, der er klatret tårn. Så er det næsten, og så selvfølgelig lidt mere gulv. Men hvis vi også kan tage klatretårnet med den hvide, så burde det gå den okay. Burde det ikke være så slemt igen. Så er den faktisk rimelig done. Så er det meget pænt ud omkring det i hvert fald. 25%. Så den her del er altså meget fin ud, jo. Der er ikke rigtig noget at komme efter der. Det er der ikke. Nu er det bare klatretårnet. Måske kan jeg starte sådan stille og roligt op, men måske skal tage den her del her først. Så den hvide kan godt tage det hele. Får vi selvfølgelig at vide, når vi er færdige med hver enkelt del, for man kan se, at det er jo bare ned under på alle kanter og ja, over det hele.
Det her, det kommer til at tage lang tid. Og så når de har sådan lidt mos på, der lige er det svært at få af. Jeg kan også se, det er lidt, måske lidt. Når der er lidt sværere, tror jeg, vi går op til grøn. Heller ikke så bred det her, jeg behøver ikke være så... Det er mere det, når det er gulv, det er meget ret, det er lidt bredt. Og lidt større overflader, men når det er sådan noget, så behøver det ikke være så... bredt. Så er det lidt bedre, at vi bare rammer det hele, eller får det... helt af med det samme. Den her del her af legepladsen, vi har taget den nemme. Det er også af legepladsen, nu er det bare... det er helvede her, vi skal tage. Der er meget god teknik sådan her, at gå frem og tilbage sådan her. Bare hvis man ikke går for hurtigt. Jeg tænker, vi lige skal have vores... vi bruger vores stige her. Vi sætter den på her i hvert fald. Du lige tager her. Det er jo måske godt kunne håbe på, at de er derinde i spillet. Sådan en lift. Så man ligesom også kunne have en lift, som ligesom hurtigt sådan kunne komme op og ned i højde og sådan noget. Det kunne være lidt fedt. Det kunne være meget gode ting, de addede det. Det kommer nok også, skulle jeg godt forestille mig. Det kommer så en lift. Det er lidt... og det er meget nødvendigt, når man bruger meget af det her job her. Som powerwash, jeg tror også, der er en lift. Ja, rimelig nødvendigt. Det kunne jeg godt forstå, men det kommer måske. Måske. Må jeg se det. Men de har i hvert fald været rimelig gode til at opdatere spillet, så man skal ikke klage overhovedet noget der. Jeg har ikke engang fået noget ding endnu. Hold op, den der er rimelig ren, den her. Så er det vildt, vi ikke har fået noget ding. Der har vi ikke. Det er jo ikke helt ren. Nu man kan se nærmere på detaljerne. Climbing pool. Monkey bars. Den er 99% færdig. Der var jo ikke, hvor den mangler lige sådan. Og sætter lige lidt her. Jo, sådan der. Monkey bars er clean. Det fik den faktisk. Meget godt. Men jeg tænker faktisk umiddelbart, at vi stopper den her faktisk. Jeg har brug for lidt en pause her. Så ja, vi startede godt op på legepladsen her. Og så fik vi også klaret den der dirt bike jo. Før. Men ja, vi fik startet rimelig meget godt op på legepladsen. Så... det er lige en proces, vi lige skal gøre færdig. Det gør vi færdig næste gang, og så ser vi på, hvilket job vi ellers tager næste gang og starter op på. Men jeg vil sige tak, fordi du så med. Håber, du kan lide den her video her. Håber fortsat, du kan lide det her powerwash her. Video, og så vil jeg håbe, at I ja, ser med næste gang. Og så husk at subscribe til kanalen jo. Husk at subbe, hvis I ikke kan lide det her content her. Men så, ja, jeg håber, I kunne lide videoen, og så vil jeg se jer legender næste gang, ny video, hej hej.